Velkommen til Plan vs. Zombie, og der er webcam på. Fuck, det er dejligt. Lad os vælge en, og jeg kan godt lide, hvad den der er. Altså, jeg er helt vild med den, og jeg vælger ham der. Selvom han har ikke har nogle specielle evner endnu, men fuck det. Og jeg har sat den til at spille med andre, men desværre så fucker den op med det. Så hver gang jeg spiller med andre, så gider den ikke gøre det. Og det er jo selvfølgelig, I siger til, nu kom det. Oh, nu er sgu der noget nyt. Lad os se, hvor længe han bliver. Lad os lige give ham en chance for at lige komme ind i spil, og så måske er den dansk. Det kan man jo aldrig vide. Og så kan jeg skyde syre ud, agtig noget. Og jeg skal have sparet op til 40.000, fordi jeg skal have købt en speciel en. Er den dansker? Dinesh? Nope. Vi skal lige have fundet en sted, hvor vi kan stå og forsvare. Vi tager den her, og jeg muter ham, hvis han ikke lige svarer mig nu. Det ville selvfølgelig være super dejligt, hvis han gjorde det. Som jeg ikke tror det. Ej! Oh fuck, shit. Død, man, det var dumt. Jeg så ikke, han havde proppet en derovre. Eller det gjorde jeg, men tænkte ikke lige over det. Men nu har vi i hvert fald fået en spiller med, og jeg synes grafikken i det, det er genial. Det er jo Battlefield 4 grafikken. Og nu kommer de så og vil lege lidt. Ej, fuck. Okay, det er en spade. Sejt. Ej, fuck. Er de deroppe? Au, for satan. Au, for satan. Det er flot. Og så flop. Okay. Åh, nu gør jeg noget sat forsvar. Dejligt. Det er godt med sådan en der. Næste runde. Jeg håber på, der kommer en til ind, fordi det bliver en rigtig, rigtig svær en, den her. Hvad fanden? Hvad laver han? God damn it. Hvad laver han nu? Nåååå, han flyver rundt med den der. Okay, det så jeg selvfølgelig. Tror jeg nok. Flyver han rundt med en eller anden? Det gjorde han før. Okay, det så jeg slet, slet ikke, altså. Destroy all tombs. Det skal jeg nok gøre. Ja. Jeg tager den. Jeg løber trods alt en lille smule hurtigere.
Skal du lige stå pas på basen? Lock den ned, okay. Hvor fuck er den? Åh, det vidste jeg da ikke. Jeg så sgu da ikke, det var der, den var. Og ja, men lærer vel også sin fejl. Og han har muted, det virker som om det er en seriøs spiller, vi har med. Det ville være så skønt. Gør med din lille svin. Der er ikke meget liv, de der, synes jeg. Godt nok. Og så... Der. Kan jeg spæde lige af den der? De kommer nemlig meget, meget tæt på. Godt, så lad os se hvad vi får. Kom nu, diamanter. Nej, ikke den. Ja, okay, det er fint. Du døde da? Ja, okay. Kom vel. Kom lige lidt for mange, men lige på magte. Lige have noget liv, så skal jeg nok... Den er herovre. Det burde jeg... Hvor kom du fra? Vi mangler en lille. Der, okay. Super rent. Jeg skal lige nys. Blød.
Nu ser jeg. Her. Her. Så du det? For satan. Nej! Jo! Hey, for helvede, mand. Vi skal have den der bum-bum ting. Den skader sygt meget. Så tager jeg sgu da bare de her, hvis du skal være på tværs. Det er imponent, der er bare nogle mennesker, som der gerne vil bare være på tværs af sig. Eller har en anden strategi. Den er så god alligevel, den her, som jeg har her. Den er god nok skade og det, men det er fordi, det, den giver ikke det skade, som jeg vil have. Med? Okay. Så er der bare sådan en der. Nå, nu er der en, som er flot. Det er nok en på Steam. Nå, der kommer en spiller ind. Så skønt, så skønt. Hej. Godt, speciel mission. Destroy. Okay, det er sådan en der igen. Den vil lige have. Plante. Solblomst. Og den er så nede under. Vi fik en bonus. Jeg har slået flest ihjel, men fuck det, han har fået flest point.
Det lyder voldsomt. Shit! Hvor fuck kom de fra? For satan! Gjorde det! Super. Perfekt. Eller det var det så ikke. Hvorfor er det ikke nogen af de der sorte nogen? Kom. Nå. Ikke sådan i. Så er sådan en der. Sådan en. Det er ikke om det er en god kombi. Oh shit. Nej, så kommer han alligevel frem. Han går direkte ind i den, mand. Sådan er det der. Easy peasy. Hvor er han? Skal jeg have ham? Han er altså en... Nå, okay. Han er en vigtig spiller. Au, for satan! Sidste. Den tager jeg altså. Oh fuck! Nej! Nej! Det er løgn! Jeg sidder fast! Nej! Nej! Kan jeg komme ud her?
Løb, mine venner! Løb! Nej! Jeg kan ikke komme ud! Jeg kan ikke komme ud! Kom her og tag mig, hvis I tør. Vi får mig ikke levende. Vi får mig ikke levende. Vi får mig ikke... What the fuck skal jeg komme ud herfra? Men få dig en lille You missed the fly! Oh my god! Så fik jeg ikke engang tjent det, som jeg skulle tjene det. Nej! Nå, tak fordi I så med. Husk at like og subscribe til mig, så vil jeg blive rigtig, rigtig glad. Og så håber jeg på, at det, hvis I vil se noget mere Plan vs. Zombies, så må I lige skrive ned i kommentarerne dernede. Så må I have en rigtig, rigtig god dag. Ses.